De to YouTube-stjerner Julia Sofia og Simone er blevet kørt til et hemmeligt sted i Danmark. Her skal de i dag konkurrere om hvem, der kan komme op på den allerhøjeste topfart. Ej, hvor grineren. Let's do it. Jeg tror, det bliver en udfordring at komme derind og skulle finde fart. Jeg tror normalt, at man ender hygge sig og have det grineren og sådan noget. Så det her det bliver altså tough competition. Der er meget på spil i dag for de to YouTube-piger. Så der er lagt op til et sandt drama her i LaLandias vandland. Julia Sofia og Simone er klar til kamp. De får fartmålere og kameraer på. De har 10 minutter, og hvem af dem, der kan nå den allerhøjeste topfart, det finder vi ud af nu. Jeg er så bange for det her. Jeg har aldrig taget en vandrutsjebane alene før. Julia Sofia kaster sig ud i den røde vandrutsjebane, mens Simone starter i den blå, der er 69 meter lang. Oh my god, oh my god, oh my god! Den synes jeg var hurtig. For at få så meget fart på som muligt, prøver begge piger bagefter kræfter med den lynhurtige Wild River. Det handler om at nå den allerhøjeste topfart, og for at vinde prøver Simone endnu en gang den blå vandrutsjebane. Imens satser Julia Sofia på, at det er tornadoen, der skal give hende sejren. Og så er tiden gået. Jeg tror godt, som hastighedsmæssigt, jeg var kommet op på måske en 35, hvis jeg er heldig. 30 måske, deromkring. Var det hurtigt? Ja, det tror jeg. Det tror jeg, siger bare. Oh my god. Men jeg synes, det gik okay. Altså, jeg føler, jeg fik fart på. I hvert fald op i den der tornadoens lillebror, eller hvad det var. Den følte jeg gik hurtigt. Jeg var ved at drukne. Jeg håber selvfølgelig, at det er mig, der vinder. Men jeg ved det ikke, Simone. Hun er sådan en lille hurtig pølse. Altså, det kan gå begge veje. Jeg har det så fantastisk, for jeg er lige vundet. Og det var bare min mission med i dag. Det var at smadre Simone. Og det gjorde jeg, så det var dejligt. You did well. Well. But second. Det var altså tornadoen, der sikrede Julia Sofia sejren i dag. Og det hele er ikke kun for sjov. Pigerne har nemlig planlagt en konsekvens til den, der taber konkurrencen. Så nu er det blevet en tid til, at Simone finder ud af, hvad der sker, når man blander masser af natron i tomatketchup. Ja, det er mega stramt, at jeg skal ketchup her med. Det glæder jeg mig ikke til. Ah, jeg fik også i munden.